velkommen til Det Kreative Hjørne. Jeg hedder Pia, og det her skal handle om dummy painting. Det her er en afslutningsvideo på det her flotte, flotte billede, der hedder Camellia Lady. Det er fra Diamond Art Club, det er med rundesten, og det er 55x83 cm, der er 44 farver, og den ene af dem er med en AB-coating, det er den hvide. Og som altid, så synes jeg jo, det er lidt svært at få det her billede til helt at komme til sin ret. Men jeg vil alligevel prøve. Blandt andet vil jeg lige køre bordet lidt ned, så jeg får lidt mere lys på. Sådan der. Det jeg har gjort nu, det kan jeg måske godt fornemme, det er, at jeg har ligesom tømt bordet for lysplader og sådan noget. Det jeg vil gøre i den her video, som jeg også har gjort i nogle af de andre afslutningsvideoer, det er bare lige at vise det færdige resultat. Hvad jeg gør med reststenene. Og så er det det. Og så selvfølgelig snakke lidt om, hvordan det er gået med det her. Og det kan jeg lige gøre, mens jeg lige filmer lidt fra den anden vinkel. Så. Det her synes jeg jo, undskyld, det ryster lidt. Det her synes jeg jo er et super, super flot billede. Det som altid kan det være lidt svært at få farverne til helt at komme på sin ret. Og det kan også være svært, synes jeg, at få gengivet på en video, hvor meget det egentlig glimter og sådan noget. Jeg kan lige prøve en gang her. Og trække op her i, så jeg får lidt mere naturlig lys ind. Og så kan det være, at man måske kan fornemme farverne her. Det er et utroligt smukt billede, og jeg er meget, meget glad for det. Det har taget 12 dage at lave, så det er sådan lige omkring 14 dage, altså 2 uger. Og jeg tænker, at jeg føler egentlig ikke, at jeg har brugt særlig meget sådan ekstra tid på det. Men det har også været forholdsvis nemt at gå til. Der er ikke så mange farveskift på det, og stenene har bare fungeret. De har været samme størrelse, og altså jeg har kunnet bruge linealen og sådan noget, så der er rigtig meget af det, der bliver nemmere, og så går det selvfølgelig også hurtigere. Og det gør også, synes jeg personligt, at jeg får sådan den der oplevelse af, at jeg sådan kan lade mig opsluge billedet, og bare give mig hen til at sidde og dutte, uden at blive irriteret over, at jeg skal holde øje med, og om stenene har samme størrelse, og sortere i dem i bakken, osv. Alt i alt synes jeg, at det har været en rigtig, rigtig positiv oplevelse, og det er blevet et super, super flot billede, som jeg er meget, meget glad for, og som jeg glæder mig til, at jeg skal have hængt op. Og jeg troede egentlig, det skulle hænge på døren ind til mit kreaværelse, men jeg kan lidt fornemme på manden, at det skal vi nok lige genforhandle herhjemme, for han er rigtig, rigtig glad for det også, så det kan godt være, at det kommer herop og hænge på vores stue i stedet for. Nu må vi se det. Så det er i hvert fald været en rigtig dejlig oplevelse at lave det, og jeg er rigtig, rigtig glad for det, og jeg synes det er blevet et super smukt billede. Så og det håber jeg, at jeg kan gengive på den her video. Sådan som man kan se det. Det jeg egentlig også gerne vil prøve at filme. Nu kan man sige, nu har jeg jo fjernet lyspladen. Det er sådan en side af det. Men hvis jeg nu prøver alligevel at filme så tæt på, som det vil være, når jeg står og kigger ned på det, så tror jeg godt, man måske kan blive enige om, at det er meget, meget lidt mellemrum, man kan se her imellem. Det runde sten, det skal man huske. Men det er meget lidt, at man kan se mellemrummene. Og det er det, jeg tænker, måske gør også, at det der er forskellen på, om det er et godt billede, altså en god print med nogle gode sten, eller om det måske er et lidt mere af en ikke så godt god kvalitet, og det er et billigere billede. Men det er i hvert fald nogle af de ting, som man måske skal være opmærksom på, når man køber et meget billigt billede, hvad det er, man går på kompromis med. Og det er jo det her med, at hvis ikke man har set det, så hvis ikke man ser det færdige resultat, eller ikke kan se de gode billeder, og ved, at der er noget, der findes, der er bedre, jamen, så er det, man har prøvet, og det bedste, man har prøvet, så kan det jo ikke blive anderledes.
Det jeg gør med reststenene, det er, at jeg hælder dem i poser med labels. Og så kommer de i en lille, IKEA-pose også. Livlåspose, og så kommer det hele ned i en, boks. Og nu skal jeg lige se, om jeg har den der pose et eller andet sted, eller om... Det er nogle gange, så gemmer jeg de der poser, og så glemmer jeg det, og så... så har jeg dem liggende i tonsvis alle mulige mærkesteder, men jeg tror faktisk, at jeg har taget nogle sådan der. Men det er så det bliver lige nødt til at have og det er sådan lidt, indtil jeg lige er kommet helt på plads inde i det nye og sådan noget, og har fundet ud af, hvordan jeg vil med de forskellige ting, så bliver der sådan lidt, åh nej, nu glemte jeg lige det der. Det skulle jeg da lige have brugt til, og så render man det frem og tilbage. Så det håber jeg lige kan tilgive, at der lige gik lidt uorden i det. Labels. Det her, det er sådan en kasse, jeg har købt i IKEA. Sådan en foldtætkasse. Og der ligger... Der ligger min sten nede i. Det er min reststen, der ligger hernede i. I IKEA-pose. Jeg har altså valgt at gøre det, at jeg gemmer stenene, reststenene sammen som billedvis, kan man sige. I stedet for at gemme det i forhold til DMC-numrene. Og det var egentlig, om egentlig havde jeg oprindeligt tænkt, at jeg ville have gjort det omvendt, fordi jeg synes, det sådan lige i øjeblikket måske gav mest mening, at jeg i virkeligheden gemte det som, hvad skal man sige, at jeg i virkeligheden måske nok gemte det sådan, hvis der var så var nogen, der skrev, jeg mangler nogle sten i 310. At så kunne jeg gå ind og kigge i den, der hedder 310, bakken, posen og se, hvad jeg havde. Men omvendt, så har jeg også bare sådan lidt, at jeg tror for min logik og sådan noget, fordi der kan være så meget farveforskel på de forskellige ting, eller de forskellige sten og tonerne, hvad hedder det, i forhold til indfarvning, og hvad for et batch de har været farvet i og sådan noget, så det kan der faktisk godt være rimelig meget forskel på. Altså sort er ikke sort for eksempel. Så har jeg sådan lidt, jamen, så kan det godt være, at det giver mest mening, hvis jeg så holder dem for sig selv. At så de bliver sorteret i sammen med billederne. Plus, at min egen sådan tanke har også været i forhold til det her med billedet, har også været, at det skulle være mere for min egen skyld end for andres skyld. Så hvis nu der faldt en sten af mit billede, det er sådan lidt det. Der står jo ikke DMC-nummeret på. Der står jo kun symbolerne på. Hvis det falder i lærret. Så. Og så tænkte jeg, så gav det mest mening for mig, at det så blev gemt. Fordi så ville jeg jo gå ind og kigge på lærret. Så ville jeg kigge på billedet og sige, okay, det er Camilla Lady. Der er faldet en af i den symbol, der er svaret til en, sådan en hvid prik med en cirkel omkring. Okay, det er så den sorte. Og så kunne jeg finde den på den måde. Det tror jeg nok var det der sådan var i sidste ende, var det, der gav mest mening for mig. I forhold til, om hvorvidt jeg skal gemme det under det ene eller det andet. Se. Så har jeg kommet det der almindelige tape, scotch tape på. Og det gør bare, at når jeg skal pille af, så er der ikke så mange problemer med det. Så er det faktisk lige til at pille af.
Jeg har købt poser, hyldnødsposer på Wish, og jeg skal bestille nogle flere. Og så er der selvfølgelig de poser, som der hører med, når man køber, med kidsene, der kommer kidsene. Og der troede jeg faktisk ikke, at jeg skulle løbe tør, men det kom jeg altså til alligevel. Og så tager jeg dem simpelthen bare fra en ende af her, fordi der står DMC-nummer på bøtten her. Så er det mig lidt lige meget med listen herover, hvad for en rækkefølge jeg tager det i. Og så skriver jeg simpelthen bare det på, og så... Jo, jeg skal vist nok skrive den her en kuglepind, der er nok, jeg binder mig sådan op. Og jeg vil sige, at de der lynlåsposer, man får fra Wish, er lige så gode som dem, de sender med i kitsene. Nu fik jeg så bestilt, tror jeg nok, jeg bestilte nogle, der var lige små nok, men ellers er der altså ikke, eller ikke lige små nok, fordi de er rigeligt store i forhold til, når man står med de her, hvor der ikke er så mange stik tilbage. Men jeg tror nok, de her, og så dem jeg får, kitsen er nummeret større, og så har jeg købt nogen hos Bog & ID, og det var så nummeret endnu større. Så jeg har dem i tre størrelser, men så man kan også godt købe det i Bog & ID. De her lynlåsposer. Og i Pandue Hobby tror jeg faktisk også har dem. Sådan der. Og det kan man sige, det er sådan lidt at så fremdeles i forhold til det her. Det tager en times tid for mig, eller sådan noget, så er jeg færdig. Og så er jeg sådan set klar til det næste billede. Jeg skal gøre klar til. Så. Og, altså. Min bedste anbefaling, hvis man gør ligesom mig med det her med, og man bruger de samme bøtter igen, så har jeg vil anbefale, at man lige giver den en lille gang sprit herude. Lige tør den af derovre. Jeg skulle ikke gerne sidde noget specielt sådan der. Det jeg vil anbefale, det er, at man bruger scotch tape. Hvis ikke man ved, at 100% sikker på, at den label, man sætter på, at det er en, man kan pille af uden de store problemer, så vil jeg anbefale, at man lige sætter scotch tape nedenunder, fordi det er nemt at pille af. Og så sæt hver en label, man skal have på, og så kan man sætte scotch tape over henover igen. Det gør jeg nogle gange. Og så er den klar. Good to go. Det er sådan, det jeg gør. Og så når jeg er færdig, så putter jeg den hernede i. Og man kan sige, nu vil jeg tage hvilket som helst. Den her sidste hernede. Altså, så kommer det til at se sådan her ud med min restdel heromme. Det her er bare et stykke farvet af firepapir. Med billedet, som er her af Camilla Lady. Og så heroppe i min arkiveringsboks. Og den... Er der masser af plads i denne her, fordi først så havde jeg en boks, hvor jeg så havde alle mine billeder i, eller alle mine resten i, den var der ikke noget plads i. Men efter jeg har fået delt dem op i Diamond Art Club billeder og andre forhandlere, så er der lidt mere plads i de forskellige bokser. Så det er sådan, jeg gør det. Det kan godt være på et tidspunkt, jeg finder en anden arkiveringssystem, men jeg synes faktisk, at det fungerer rigtig fint for mig. Og det er ikke særligt, altså jeg vil sige, det er ikke særligt tit, jeg har særlig mange reststene i overskud. Jeg har ikke oplevet hverken med de danske forhandlere, eller med de billeder, jeg har fået fra Diamond Night Club endnu i hvert fald, at der har været mange sten i overskud. Altså det her vil jeg nærmest sige, at det er et særsyn for mig. Det her er helt normalt. Så, og det gør mig ikke noget, at der ikke er mange, jeg skal ikke bruge alle de der ekstra sten til mig, så det gør mig ikke noget, og det er måske også derfor, at jeg tænker, at det er helt i orden for mig. Altså, jeg har det fint nok med, at jeg skal at kunne arkivere dem, og jeg har et sted, jeg kan placere det og sådan noget. Jeg kan sagtens forstå dem, der vælger at smide dem ud, fordi at de ikke har plads til det og sådan noget, eller gider at gemme dem, eller har bestående i en stor krukke, eller hvad folk nu ellers vælger. Men jeg kan godt lide det her. Det taler rigtig meget til det at være struktureret og organiseret.
Så jeg vil komme videre med det her, og så skal jeg selvfølgelig lave en opstartsvideo på det næste billede. Så mere om det. Indtil da, pas godt på jer selv og på hinanden. Det kan også godt være, at der lige kommer en lille, nok en lille, et lille ekstra billede omkring det her Camilla Lady. Fordi jeg hænger det op inde i vores kreaværelse derinde, så I kan se det sådan lidt mere helt ophængt, eller man skal sige. Så, men indtil da, pas godt på jer selv og på hinanden. Ha' det godt. Hej hej.